Som lovet, så vil jeg nu lave en video, der fortæller lidt om vores, vores holdopgave, som jeg lavede til svendeprøven. Mit hold, det bestod af Martin Madsen fra Grundfos, Emil Thorup fra Grenaa Spontaning, og jeg selv, Henrik Hjelm Hansen fra Grundfos. Vi er alle tre lærlinge inden for industriteknik maskine, og det vil sige, at vi er uddannet i bearbejdning af stort set alle materialer med CNC-maskiner og manuelle maskiner, som drejebænker og fræser hovedsageligt. Opgaven lød på, at vi skulle lave en gearkasse, som skulle indeholde tandhjulsudvekslinger, den skulle indeholde klokobling, en kilolamskive, diverse aksler med pasninger og tolerancepasninger. Selve ideen har vi ikke selv fundet på, om man så må sige, det er ikke noget, vi har opfundet det her. Men det er aldrig blevet lavet før på skolen, og det var sådan set den største drivkraft for, eller den største grund til, at vi har valgt at lave det her projekt. Fordi det er udfordrende, og det er ikke noget, man har set før. Det vi har lavet, det er en CVT-transmission, eller en Continuously Variable Transmission. Eller konstant variabel transmission. En konstant variabel transmission, det er en transmission, der rent faktisk kan køre 0 km i timen, og så kan den accelerere fuldstændig trinløst fra 0 omdrejninger op til det max, den nu har. Vi har valgt at lave vores som en form for en undervisningsmodel, fordi at der er det materiale, der findes om. Hvis man er lidt tekniknørd, så vil man vide, at det materiale, der findes om, hvordan en trinløs gearkasse fungerer, det er ikke overvældende, hvis man giver sig til at søge på nettet. Og så vil vi lave en selv, både for at prøve at forstå konceptet, men også for at kunne lave en video som den her, der kan sprede den viden lidt mere om, hvordan konceptet egentlig virker. Navnet her, det er selvfølgelig en international forkortelse for Continuously Variable Transmission, CVT. Men det er også en forkortelse, som KCIH har brugt på deres landbrugsmaskiner med trinløs transmission. Og derfor så har vi kørt det koncept hele vejen igennem. Det vil sige, at den motor, der sidder herovre, er den motorbetegnelse, vi har graveret ind i enden her på håndsvinget. Det er en motor, som KCIH har kørt med. Og her i den anden ende, der har vi graveret ikke et motornavn, men der har vi bare graveret hydrostatisk motor. Men i hvert fald, så er det her hjertet i en CVT-transmission. Det vi har lavet, det består i et planetgear. Det har man jo set før. Det består af et ringgear, og så består det af en base herinde, som kan køre rundt her. Der sidder tre tandhjul på. De kører rundt ind i ringgearet, og ind imellem de tre tandhjul, der sidder så solhjulet, som bliver trukket af det håndsving herhen. Hvis ringgearet og solhjulet kører hver sin retning med samme antal tænder per sekund, ikke omdrejninger per sekund, men tænder per sekund, så vil basen stå stille. Det er det, man kan se nu, at planethjulene her, de små messingtandhjul herinde, de kører rundt, men de flytter sig ikke nogen steder. Hvis du så ændrer på forholdet imellem ringgears hastighed og solhjulets hastighed, så vil planethjulene begynde at køre rundt ind i ringgearet. Og det er simpelthen det, der driver udgangsaksen, som i det her tilfælde er den her kilolamskive. Vi har selv fundet på, at vores opgave skulle se sådan her ud. Vi har selv lavet alle tegningerne, og vi har selv fabrikeret alle delene. På nær lejerne selvfølgelig, og de møtrikker og skruer, vi nu ellers har brugt. Hvis man ser bort fra det, så har vi produceret det hele selv. Med de maskiner, vi har til rådighed på Mercantec Bjerringbro. Det, der bestemmer hastigheden på udgangsaksen, er med andre ord forholdet imellem indgangsakslen og så den hydrostatiske motor. Hvor i det her tilfælde, hvis det var en motor, der sad i en traktor, så ville det her være en dieselmotor i den her ende, der trak den aksel her, og den her ende, det ville så være en hydrostatisk oliemotor.
Teknologien begynder også at vinde indpas i moderne biler. Flere af de dyre biler kan man få med trinløse transmissioner. Og ligeledes hybridbiler begynder også at benytte teknologien. I det tilfælde med hybridbiler, der vil man i stedet for en hydrostatisk motor herhen, der vil man have en elmotor, som jo også er variabel. Grunden til, at vi har graveret de her ting i, det er simpelthen for at lette forståelsen og for at vise en form for overskud. Da vi havde tid til det, så mente vi, at det kunne være lidt fedt at prøve at arbejde lidt med noget gravering. Og det er så det, vi har gjort. Ligeledes har vi graveret vores navn i hernede, og så teksten Svendeprøve januar 2016. Det her, det er en tegning af hele projektet, når det er skilt ad.